Okay, super. Vi filmer. Hej, jeg er August, og jeg har valgt at starte på noget nyt. Og det er at lave guides til, hvordan man går sig ud i naturen og kan lave fede ting med naturen, og hvordan du kan bruge dit grej til forskellige ting. Og i dag, der starter vi meget med simpelt og nemt, og hvordan man sætter en tarp op. Derfor har jeg taget herud i Store Dyrehave, for at vise jer, hvordan man kan gøre det. Og det kan godt være, at der er mange andre videoer derude, men det er sjovt at lave sit eget. Så here we go. Derfor har jeg taget min tarp med. Den her Asevik. Dejlig let tarp. Ja. En masse snor. Også. Snor. Yes, det er også ret vigtigt. Jeg har ikke rigtig noget sådan lidt mindre snor, så man kan vise jer, hvad jeg skal bruge det her til. Men det er også, i stedet for paracord, altså sådan lidt småt snor, så har jeg det her rigtig professionelt. Og pløkker. Vi skal bruge pløkker. Og det kunne også godt være, at hvis man ikke har pløkker, hvad gør man så? Jo, så finder du en gren. Men det tager vi senere. Finder simpelthen enden her. Og får kørt den her rundt om. Det er rigtig smukt. Sådan der. Rundt om, ikke op. Og vi skal komme an på, hvor højt vi vil have den. Men sådan set vil man gerne have sin tarp eller bioark lidt lav. Sådan at det ikke bliver sådan frygtelig koldt. Nu er det stadig en lille smule højt her. Men vi gør det, at vi laver et tømmerhælstik. Derfor går vi op rundt om sig selv. 1, 2 og 3. Strammer. Sådan der. Nu er det her ikke den tykkeste snor, så derfor kan vi nok komme rundt om træerne et par gange. Men således at min tynde snor, det behøver man ikke at gøre med en tykkere snor, men jeg har sgu ikke lige andet til rådighed, så derfor bliver det sådan her. Sådan her. Og så bare rundt om igen. Hold den gerne stramt. Så er vi nået dertil, hvor vi skal have afsluttet. Derfor vil jeg nu, og det kan også være, at jeg skal vise det lidt bedre, men vi går op her og afslutter med halvstik 3 gange. En gang til. Prøv at jeg går ud om det her. Og den der. Yes. Det var anden gang. Og slutter af med tredje gang. Sådan. Sådan der. Så sidder det faktisk som det skal. Vi kan vi kan lige få spændt den her op. Sådan der. Så sidder det nogenlunde fint. Selvom det er ikke det mest optimale snor, så kan man det godt få det til at virke, men ja, smukt. Det er sådan man gør det. Nå, vi skal i hvert fald til tarpdelen. Den folder jeg ud. Den ser sådan her ud. Og den skal vi så bare have over. Så har vi fået den her sådan nogenlunde fint op. Ja. Man kan også godt vælge og egentlig at have den faktisk nedenunder, og så gøre noget ret smart. Men det gør jeg ikke. Tager jeg lige her. Så vi har halsstikket her. Det kan godt være strammere, og man kan også godt lave noget andet, hvis man vil.
Og her har vi starten her. Ja. Så nu skal vi have strammet den her ud. Det gør vi ved. Vi tager sådan her. Ja. Og nu skal vi lave et tuckers hitch. Mener jeg, det hedder. Vi kan først lige binde den her sammen. Så vi gør sådan her. Og op igennem. Op igennem. Ja. Og ned igennem. Så sidder de nemlig fint fast. Sådan her. Okay. Nu har jeg fået lavet den. Og jeg viser lige, hvordan man gør igen. Så jeg binder den op. Det smarte ved det her knop, det er, at jeg tror ikke helt, det virker med det her. Men det gør, at du i hvert fald nemt kan rykke rundt på det. Og det er ret smart, fordi så kan man nemt justere det her. For lige nu så sejler det jo bare en lille smule. Og det skal det jo sådan set ikke. Så vi vil gerne have det meget fint. Og ja, og så sådan her, så 2 loops. Gør lige sådan her. 2 loops. Ja. Rundt om her. Rundt. Yes. Og op her under igennem. Ja. Og så trækker man og strammer det op selvfølgelig. Sådan det hele sidder fint, og det sådan reelt kan bruges til det skal bruges til. Sådan. Og jeg kan også lige få bundet den anden side. Og det skal vi så have gjort her. Eller kun den ene, hvis du har lidt større, end jeg har. Og til den anden side også selvfølgelig. Så det der skal gøres nu. Så nu burde vi kunne se. Der er ikke. Men det kan ikke af sig selv. Men man kan nemt gøre sådan der. Yes. Det var bare lige for at vise det. Yes. Så som I kan se nu. Snor. Tuckers hitch virker fint i begge sider. Også her. Den her, jeg tror jeg helt klart er den bedste, jeg har fået lavet. Den rykker sig ikke, men... Og whoopty. Nu mangler vi faktisk bare at få strammet det hele ud. Yes, nu skal vi til at i gang med pløkkerne. Okay, jeg har pløkken her. Den er af metal, og det er lige det, jeg har. Og vi har et loop her. For mig er det her meget nemt, fordi jeg har dem her. De her, dem der. Så det gør det virkelig nemt. Det er lidt ligesom metal på den her. Så der er det faktisk bare at stramme ud. Først i den ene side. Den her side der. Den side der. Der og der. Og så kan man også godt tage med den. Når man får først kanterne i hvert fald. Generelt regel. Tag kanterne først. Så ud her. Ikke super duper stram. Fordi at vi skal også have de andre i. Så sådan her. Og vi kan, det gode er med dem her. Fordi ellers kan man også godt bruge tuckers hitch. Men vi kan nemt justere med dem der. Så det får jeg gjort. Og så ses vi. Nu har jeg fået sat tarpen op. Nu kan jeg også høre, at det begynder at regne. Så det er meget perfekt. Så vi har det her. Og ja, så kan vi jo lige se indendørs. Wow, roomtour her. Vi har meget fint. Vi kan ligge underlaget ned, og der er plads til en hel patrulje, sådan cirka. Det er hvordan man gør det. Ja. Sådan her. Ligge underlaget fint ud. Og ligge så sådan her. Jeps. Så det var sådan, man sætter en tarp op. Jeg håber, I vil se med, like og subscribe, fordi at det er ret nyt. Jeg skal også lige vende mig til, hvordan jeg gør det her. Jeg har noget shit udstyr. Shikes. Hobbyprojekter. Tak for at I gad så med.